dig, der ser med. Jeg har lavet en ny Roblox-kanal, hvor jeg uploader Roblox-videoer. I må virkelig gerne subscribe til den. Linket er nede i beskrivelsen, og jeg har allerede uploadet første video. Hej, jeg glæder mig så mega meget til, vi skal i skole, Mikkel. Den ligger lige herhen. Det gør jeg også, men Emil? Ja? Har du husket at lave aflevering til i dag? Åh, nej. Nej, jeg har den her. Åh, gud, jeg har ikke lavet noget. To sekunder. Bla, bla, sådan der. Nu har jeg lavet den. Hvad? Har du det? Ja, selvfølgelig har jeg lavet aflevering. Må jeg læse den? Ja, vi skulle lave et eventyr. Kan du ikke huske det? Ja. Der var engang en prins, han var 2 meter høj og hed Adam. Adam boede i det største slot i hele verden. En dag, da Adam tog ud på udflugt, mødte han den smukkeste prinsesse Isabelle. Hun var den smukkeste prinsesse i hele verden. Adam og Isabelle snakkede med hinanden, men blev pludselig afbrudt af Adams kæmpe prut. Slut. Ja. Ja, det ved jeg ikke lige, hvad læreren synes om, Mikkel, men det er altså herinde. Det her er hønseskolen. Ja, yeah, lige præcis. Og der er lige nogle typer, vi skal passe på, fordi der er nogen, der mobber på skolen. Ja, kan du huske Buller, Mikkel? Ja, det er ikke særlig godt. Jeg hader Buller. Jeg kan slet ikke lide ham. Nej, lige præcis. Hej, pedal Søren. Hej, drenge. Velkommen til. Håber, I får en god dag. Tak, Søren. Prøv at se her, Mikkel. De har lavet noget nyt. De har lavet, så det både er drenge- og pigetoilet. Okay. Det er så typisk. Jeg skal lige på toilet, Mikkel. Hey, hvad den har du gang i? Luk døren. Ja, undskyld, Bettina. Mikkel, der er en pige herinde. Gik du lige ud til Bettina? Ja, undskyld. Ej, altså. Vi kan ikke komme ud sådan der. Søren, vi skal til time. Jamen, held og lykke med timen, drenge. Tak, Søren. Jamen, Mikkel, det er jo den her vej. Det er klasseværelser heroppe. Hej Findus. Hej drenge, glæder I jer til fysik senere? Ja, vi glæder os mega meget til fysik. Jeg glæder mig så meget til at se, om vi kan lave til... Hvad var det nu, vi skulle, Mikkel? Vi skulle sådan set... Det er fordi, vi skulle lære en masse om TNT, ikke? Og du har jo altid haft en drøm om at lave din egen type TNT, kan du huske det? Ja, det er rigtigt. Ej, jeg glæder mig mega meget til Findus. Kom, Mikkel. Emil, må jeg lige sige noget? Ja? Jeg kan faktisk ikke lide Findus. Hvorfor kan du ikke det? Han ser så fredelig ud. Han gav mig eftersidning på et tidspunkt. Ja, og hvad gjorde du, Mikkel? Ja, det skal vi ikke snakke om. Det synes jeg ikke. Du fyldte vand i hans sko. Ja, og hvad så? Det var da sjovt nok, ikke? Åh, gud. Jeg undskylder Findus på Mikkels vegne. Nå, Mikkel, ja, det her er jo første klasse, og det er den klasse, vi går i. Og prøv at se herovre, der er de store 9. klasser. Ja, åbne døren, Emil. Ja, prøv at åbne døren, så kigger vi ind. Hej, Johan. Du er 9. klasse elev. Hey, hvad dagen laver I her? Kan I så smutte med jer? Hvorfor siger du, at vi skal smutte? Hey. Skal vi give dig buksevand? Ja, vi giver dig buksevand. Hvad? Ja. Altså, hvis der er nogen her, der giver nogen buksevand, så er det mig. Ja, det har han ret i, Mikkel. Det er ham, der giver os buksevand. Løb! Løb! Okay. Okay, vi skal ind til første klasse, og jeg kan se ind af vinduet, vi skal have lærer Simon i dag. Hov, Signe? Emil, Signe. Hvad laver du herude, Signe? Du skal ind til timen. Jamen, det er fordi, at jeg har tisset i bukserne. Okay, du tisser i bukserne, men... Ja. Okay, Signe, gå ned på toilettet så. Vi skal nok sige til Simon, at du er forsinket. Så kom her, Mikkel. Hey, Simon, Signe er lige forsinket. Hun har tisset i bukserne. Hvad? Har Signe tisset i bukserne? Mikkel, det var ikke noget, vi måtte sige. Det var da synd for Signe. Jamen altså. Hej, Julie. Hej, Emil. Længe siden. Nå, jamen, Simon, hvad skal vi lære i dag? Vi skal prøve selv at plante et træ, og så skal vi holde øje med, hvor hurtigt et træ vokser. Ej, det gider jeg altså ikke lære i dag, Mikkel. Skal vi ikke bare sige, at vi er syge? Jo, jamen, Emil, skulle vi ikke også have fysik og kemi? Jo, det skal vi i næste time. Simon, jeg er lige pludselig blevet syg. Mikkel, prøv lige at komme. Han har også smittet mig nu. Er I sikre på det? I gjorde det også i sidste time. Jeg tror, I lyver. Ja, men det er fordi, vi er rigtig syge lige i øjeblikket. Mikkel, mega kom, løb. Løb. Okay. Okay, jeg er faktisk blevet lidt sulten, Mikkel. Skal vi ikke gå ned til kantinen? Jo, det synes jeg. Så kan vi lige gøre det, inden vi tager næste time, jo. Okay. Drenge, hvor er I på vej hen? Nej. I har vist glemt at aflevere jeres afleveringer. Ja, vi har lavet vores afleveringer, ikke også, Mikkel? Ja, den er lige her. Okay. Ja, jeg har også min her. Må jeg se? Emil, hvad er det, der står i din? Der står ikke noget, Mikkel. Simpelthen. Okay, jeg siger, at den her aflevering er fra os begge. Okay, Findus. Ja.
Den her aflevering er fra os begge. Men det er ikke den, Emil. Hvorfor står der bare bla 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 i din aflevering? Nej, Mikkel, han nåede at læse den. Nej. Hey, drenge. Løb! Løb! Kom tilbage. Okay. Vi skal ned til kantinen, det er herinde. Jeg glæder mig så meget. I dag tror jeg, hvis de sælger kage. Hej, drenge. Hej, kantinedame. Der er kage. Jeg vil gerne bede om en gratis kage. Jamen, den tager du bare. Hvad med dig, Mikkel? Tusind tak. Nå, hvad vil du have, Mikkel? Så tager jeg et brød. Hvorfor skulle du have kagen? Det er ikke fair. Jamen, der er også tærte herovre. Emil, prøv at se, hvad der er derinde. Hvad står der? Småkagelager? Ingen adgang? Okay. Mikkel? Ja? Jeg tror nok lige, vi skal tjekke det ud. Der står kun personale en gang her. Jeg står og distraherer hende. Kantine, dame, prøv at se her. La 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 la. Okay, fantastisk. Oi. Oh my god. Er der noget godt derinde, Emil? What? Der er sindssygt mange småkager, Mikkel. Jeg tager lige en masse. Så der. Okay. Løb. Og så også hop to gange. 1, 2. Sådan, Mikkel. Sådan der. Jamen, tak for det, kantine, dame. Vi finder lige et sted, hvor vi kan spise. Ja. Nej, Mikkel. Buller er der. Hey, drenge. Hej, Buller. Du må ikke gøre os noget. Vi har ikke gjort noget i dag her. Du må gerne få min kage i dag. Super. Og Mikkel, du skal også give det mad, som du skulle have i dag. Ja, Mikkel, du skal også lige give ham det, du har fået. Nu. Det er hver dag. Okay, værsgo, Buller. Hvad var du ved at sige? Smut med jer. Ja, Mikkel, nu skal vi løbe. Mikkel, der er lige et æble der. Okay, hey, der er et nyt brød til mig her. Snyd. Okay, Mikkel, så skynd os. Vi fortæller så meget pedalen omkring Buller. Pedal Søren, Buller har lige drillet os. Så kan I lære det, drenge. Hvad mener du, så kan vi lære det? Jamen, jeg tænker ligesom, at det var jer, der startede. Så jeg vil faktisk sige, at det er jer, der skal have eftersidning. Hvad? Det var da ikke os, der startede. Vi skal ikke have eftersidning. Mikkel, kom, skynd os. Vi skal op til fysik. Vi er allerede kommet for sent. Okay, Signe, har du ikke været på toilet endnu? Nej, der er bare så langt. Gud. Altså, værsgo, Signe. Der er en småkage til dig. Tusind tak, Emil. Okay, Mikkel. Ja. Du går først ind. Goddag, Bo. Og Villas er allerede herinde. Nå, okay. Hej, Bo. Hej, drenge. I er godt nok kommet for sent, var. Ja, jeg ved godt, vi kommer lidt for sent. Kan vi bare sætte os herhen? Ja, sætter jeg bare derhen og forbereder. Okay, tak. Okay, Mikkel. Se, den måde, man laver TNT på, det er jo med gunpowder og sand. Ja. Ja. Men Emil, jeg har en idé, fordi Villasen har allerede en masse til at vi kunne lige snyde lidt, jo. Nå ja, vi lader os. Okay, jeg tager den der, Mikkel, og så placerer jeg den lige her. Hvad? Placerer du? Sådan der, og der skete ikke noget. Okay, det er jo faktisk meget godt. Hvordan gør man det så? Skal man gøre sådan? Mikkel, løb! Det var ikke meningen, du skulle tænde det. Nej. Okay, løb Mikkel. Jeg ved ikke, hvor vi skal hen. skal vi bare tage fri, Emil? Ja, vi løber, Mikkel, kom herud. Oh my god, det var da godt nok en heftig dag i skolen, vil jeg sige. Like videoen, og så vil jeg da gerne lige sige, at Mikkel har uploadet en ny video, der er mega god. Og jeg er med i den, se den ved at klikke på skærmen lige her. Og den er mega god. I skal skynde jer at se den ved at klikke på skærmen. Kom så alle sammen, kom ind og se den. Hej.